that's why I'm leaving you. She's got everything that she could ever need. Champagne sipping, lifestyle, a fantasy. Hot off money. Hej YouTube, velkommen til min server. Ja, vi skal spille her lidt af... Fuck, det var dejligt, den der bøvs mig. Jeg sidder her. Ja, jeg drikker Morten. Som også kan Coca-Cola. Ja, altså, jeg drikker en cola. Men der står så ikke mit navn vel, men der står Morten. Så jeg... Og der siger man, hvad fanden sker der? Det er bare en lille lorte video, bro. Fordi jeg skal vise min server, og for fanden, I skal se, ej, det er fordi, jeg skal se min server her, jeg går, lige join den, ikke også, altså. Jeg knapper også. Okay, så skal jeg nok join, for Lav, han er ret som fuld grim. Okay, jeg joker, han er gamer-nørd, fanden. Det ligger til familien, fanden. Nå, men hvad fanden, ja, det er bare en lille video, fordi altså, det så pisse lang tid for at uploade, ikke? På min computer, mand. Men nu har jeg grænset den, altså lidt af 10 GB alt muligt pisse, jeg har på min computer. Så... Ja, det er fordi du spiller på en fucking syg gamer-computer, jeg lægger sgu da heller ikke din abe, mand. Men FPS, de står sgu da på, ja, 105, din abe. Og der siger mig, vi er, kan der siger mig, ja, jeg skal lige drikke noget våben, 2 sek. Så har vi lige drikket noget Morten. Og der siger mig, vi skal, ja, jeg havde freegamers.dk, man. Fordi jeg er fucking freak i hovedet, mand. Men her er spawn, så ja, det er smukt. Vi laver, jeg er 100% sikker på, at vi har lavet spawn sådan noget, når I joiner, fanden. Og der siger mig det, ja, vi er, kan der siger mig, ja, fuck, hvad skal jeg, hvis man skal spawn? Det er fordi, at det var spawn engang, for fanden. Så kom den fucking awesome griffer, og lige griffede mit fucking spawn. Hey, og sig mig det, jeg vil gøre, kan der se mig, ja, peanut. Ja, der kommer også intro på, Flav. Skal du høre den der? Skal du lige høre mit? Og Markus, hvis du ser den her i går, ikke Markus Mors, men Markus, hvad fanden hedder han? Markus, min ven fra klassen. Eller hvis nogen fra min klasse ser den her, så er det her lige hurtigt til Markus også. Når du siger det her, du kan godt lide min intro også, så siger du nogle gange, din video er blevet meget sjovere på grund af, at du har intro med. Ja, det er sgu rigtigt. Det er godt. Det er godt med dreng. Og der siger mig det. Hvor fanden jeg står og spiller. Lav, han står der. Og Markus, eller alle mine venner. Hallo, I skal også lige høre den her sang, ikke også? I natten, når du ser, min ven står og lader. Det er sgu da mig, der har opfundet den næb, man. Så der. I natten, når du ser, min ven står og lader. Jeg har ikke lige fundet på noget nyt i forløbet, men altså. Jeg er i gang med at lave sådan en sang her. Ja, jeg er Benny One for fanden. Og se mig det, ej, fuck nu lov, mand. Ej, fuck nu mit tastatur. Mit tastatur, det. Hvem er det, der skriver på Skype? Jeg elsker at lege med små børn. Lololol. Thomas Funk Fox. I kan nok ikke se det, fordi jeg optager på Fraps. Hvad fanden er det her, Lav? Nå, Lav, kom lige. Du skal lige over i den her ørken her. Du skal lige prøve at trække her. Som jeg har lært af min bedstemor. Hvad fanden var der mere? Hvad fanden var det, man skulle bruge mere? Ej, jeg tror ikke, man skulle bruge mere. Lav, kom. Din abe. Så. Lav, kom nu, din abe, mand. TP lige til mig, din abe, mand.
Under sig med det, Pinavia, Kaurasimagia. Så må du til optræk, Ja, jeg gør. Du må lade til det tage. Nå? Under sig med det, Lang. Jeg går da lige gennem 0. Du skal gå gennem 0 og slå på den trykplade. Stå helt stille på den, okay? Er du på land? GM0. Lad os se. Sådan. Stå på trykpladen. Stå på trykpladen. Stå på trykpladen. Nej! Var det et sygt træk? Ved du, hvordan jeg gjorde? Kom nu op, din abe. Se her, så gør man sådan her. Sådan her. Gør sådan noget. What the fuck? What? Buff. Oh yeah, people together. Under sig med det. Hvad så der? Jo. Fem. Så kunne nu rigtig skrive kinesisk og alt muligt pis, man. Jamen det gør det. Prøv lige at se, hvad han har skrevet. Den abe. Prøv at se, han har skrevet her. Hold os høj! Det giver ikke mening, hvis du skider lige ord japansk. Yes. Hold. Og sig med det på jeg vil gøre der se mange. TNT. Hvad? Lol. TNT, hvad for noget man skulle bruge mere? Man skulle bruge stone, yeah, stone. Man skulle bruge stone. Lav, man skulle også bruge en lever. Man skal også bruge en lever. Det er champion, det er lav. Jeg stopper, når jeg har lyst, fordi de keder sig. Hallo, sig til, hvis I keder jer. I må ikke stoppe den her video. Ja, stop hate, det er klamt. Klamt det. Ja, man, det er lort. Lav, du står og hater mig, din abe. Nej, jeg hater den anden Freak Jeg er Freak Gamers, din fede ost. Kender du så den anden Freak Gamers? Ja, han er bare bøsse, han er. Ja, Jeg håber ikke, han ser den her video, jeg gør ikke? Så skriger jeg. Jeg laver lige en TNT-bug. Ej, det er ikke en bug for fanden. Det er en TNT-kanon, der fyrer automatisk af sig selv. Det er luksus. Lav, kom nu. Stå ned i vandet, er du klar? Står du stille? Stå helt stille. Okay? Jeg skal sgu med. Okay. Hvad sker der? PL, what the fuck? What the fuck now? What the fuck now? Lav, der er dit fucking pissenet. Hvad sker der for hans pølse? Hans net, det gik lige fordi han er pølse. Hvad siger med det? Lav. Ej, det var en net, mand. Fuck ham. Altså. Han kan bare.
Hun er simpelthen ej, jeg gider ikke folk, der gider at skrække nu. Stopper bare videoen YouTube. Farvel.